Velkommen til TVM. Det her er Lolland Falsters lokal-TV. Vi starter op til madens folkemøde, som løber stablen fredag og lørdag på Engens Tofte Gods. Hvis Danmark skal fortsætte den rejse, vi kom ud på, særligt omkring gastronomi, så skal vi virkelig flytte os, også på uddannelsessiden. Der var masser af debatter og talks, og vi skal blandt andet høre klip fra åbningstalerne. Vi kommer fra København. Og tale med flere af de besøgende på folkemødet. Pum, og så fremad. Ah, sådan. Hold op. I Nykøbing var der i fredags late night, hvor butikkerne holdt åben til kl. 21. Og samtidig afholdt man roséfestival på torvet med spisning og smagning af gode rosévine. I dag er det grundlovsdag. Der bliver holdt grundlovsmøder mange steder rundt om i landet. På Axel Torv i Nakskov er rytterstatuen af Christian den 10. nu kommet tilbage på sin vante plads. Og så er det på torsdag, at der er premiere på Nykøbing Falster-revyen. Revykøbing, som den nu hedder. Og der er både velkendte, men også et par nye ansigter med. Der dukker et fyrværkerier på min skejle. På fredag starter festivalen kun for forrygte i Stubekøbing. Vi kigger lidt på programmet. Man skal også forstå, at mad er jo også big business og the small business. Efter nyhederne vender vi tilbage til madens folkemøde. Vi skal høre åbningsdebatten. Og sidst i udsendelsen skal vi med til Hjemmeværnsorkestrets koncert på teateret i Nykøbing. Vi viser i dag tredje del. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. I fredags og lørdags gik det løs på Midtlolland. Madens folkemøde. Ved Engens Tofte Gods. Næsten 10.000 besøgende kom forbi på de to dage, hvor solen skinnede fra en blå himmel. Det hele startede fredag middag. Godmorgen, jeg hedder Kasper. Hvor formanden for Madens folkemøde bød velkommen. Det er også erhverv at servere fødevarer. Også lokale politikere fik ordet ved åbningsarrangementet. Og derfor er der ingen tvivl om, at hvis det her det skal lykkes, hvis Danmark skal fortsætte den rejse, vi kom ud på, særligt omkring gastronomi, så skal vi virkelig flytte os, også på uddannelsessiden. Grunden til, at vi har valgt at hænge på en kødkrog, det er jo, fordi vi er inde i kødbyen i København. Og vi tænkte, at det giver et rigtig godt billede af, at vi har isen hængende på en kødkrog, fordi man er jo vant til, at alting derinde hænger på kroge. Så det gør vores is også. Vi kommer fra København. Og hvad har gjort, at I har fundet hernede i dag? Vi arbejder med mad til dagligt i den grønne tænketank Concito. Så vi glæder os til at komme ned og høre en masse debatter og være her og mærke stemningen. Som lærer er det jo fantastisk at komme et sted hen, hvor der så er nogle andre voksne, der tager sig af eleverne og giver dem nogle spændende oplevelser. Og det, som vi præsenterer i dag, det er ikke en sojabønnetempe, det er en tempe af lokale, danske, danskdyrkede økologiske råvarer. Så skal jeg for første gang i mit liv prøve at smage tempe. Jeg har aldrig nogensinde smagt det før, og det er lidt spændende, hvad det smager af. Så jeg prøver lige, der er lidt. Det ligner sådan en slags pomfritter, det der er lavet her. Men jeg hørte, at det kunne bruges til mange andre ting. Men der er sådan noget lækkert noget at dyppe det i også, så det vil jeg lige prøve, og så se, hvordan det smager. Jeg kommer ikke til at se godt ud, hvis jeg får hældt det her ned over mig, men jeg må prøve efter bedste evne. Du ved, hvordan det er. Op langs, fum, og så fremad. Ah, sådan. Hold op. TVM var med rundt hele fredagen. Og senere her i udsendelsen kan du høre hele åbningsdebatten. Og på onsdag kan du se mange flere klip fra selve folkemødet. I fredags var der late night i Nykøbing Centrum. Butikkerne holdt åben til kl. 21 med masser af gode tilbud. Det tiltrak en del nysgerrige, og vejret viste sig også fra sin bedste side. Be happy. One, two.
Og på torvet havde man sat alle sejl til et hyggeligt arrangement, nemlig Roséfestival. Der var blevet sat et stort telt op, hvor man på forhånd kunne købe billetter til spisning og en halv flaske rosévin. Men det var også muligt at købe klippekort, så man kunne prøvesmage forskellige slags rosévine. Og så skal vi have et par korte nyheder. I dag er det grundlovsdag, og det har været afholdt flere forskellige steder på Lolland Falster, med grundlovsmøder og taler. Her ser vi klip fra et tidligere arrangement i Bispehaven i Nykøbing. Også i år har der været taler, og der har det været med kirkeminister Louise Schack Elholm. Der har også været jazz og andet musik, og det vil du kunne se meget mere fra på onsdag i vores næste udsendelse. Også på Marieløst bliver grundlovsdag fejret. Det er på Højskolen Marieløst, hvor der vil være musik med Maries mænd. Og så bliver der taler med politisk kommentator Niels Krause Kjær, kendt fra DR2. Også Guldborgsund borgmester Simon Hansen vil tage ordet. Også det vil du kunne se klip fra på onsdag i vores næste udsendelse. Nu er rytterstatuen af Christian den 10. kommet tilbage på Axeltorv i Nakskov. I sidste uge blev han fragtet på lastbil fra København og til torvet, hvor man først indmurede en kasse med forskellige oplysninger om 2023. Og derefter blev rytterstatuen hejst på plads. Det er det, vi her ser billeder af. Man er stadigvæk i fuld gang med at renovere torvet, og det hele skulle gerne være færdigt lige efter sommerferien. Politiker lover, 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 en badebro ved Guldborgsund. Den røste borgmester er ligeglad, for han er nok allerede ud, hvor han ikke kan bund. På torsdag den 8. juni er der premiere på Revykøbing, Nykøbing Falster-revyen. Revyen, som der er rigtig store forventninger til. Sidste år blev den kåret som Danmarks bedste revy, og alle sejl er også sat til en kanon revy i år. Der er både et par gamle kendte skuespillere, men også et par nye med i år. Af genganger fra sidste år er Rasmus Krogsgaard og Bente Eskesen. Og der er 70 års regentjubilæum for Elisabeth. Rasmus Krogsgaard har været med i revyen i en lang række år, og Bente Eskesen var første gang med sidste år. Også Troels Malling, som har været med et par gange før, er med i årets revy. Og ligeledes er der gensyn med Lisbeth Kjærulf, som var med for en del år siden. 16 og 17, ja. Mener jeg det var. Ja. Ja. Og hvad har du så lavet i mellemtiden, eller bare i år for at tage det? Ja, men jeg har været i i år har jeg været i Sønderborg sommer, er vi. Så har jeg været i Kerteminde og i Ganløse. Nu står Miki der og kigger, om jeg siger noget. Hun er sjov, du. Hun er sgu sjov. Det er hun altså. Hun er skide sjov der. Men helt ny på scenen er Karen Marie Lillelund, som blandt andet også har optrådt som syngepige på Bakken. Forleden viste Miki Ples rundt på teateret, hvor han både viste Systuen frem. Så nu går vi herind, fordi herinde der etablerer vi hvert år Skræddersalen, hvor Henrik Børgesen, hans folk, det er Anne, og så har vi Bente og Preben, som står og prøver kostymerne, og det kan I se, at Troels gør lige nu. Og også på billetkontoret, hvor der er utroligt travlt i øjeblikket, tog han seerne med indenfor. Som sidder og sørger for vores billetsal og sørger for, at kunderne får en fantastisk behandling, og alt kan løses. Hej! Hej! Se, de sidder herinde og snakker med kunderne og sørger for, at der bliver sprøjtet nogle billetter ud over disken. Det er som sagt på torsdag, at der er premiere på Revykøbing. Og TVM er selvfølgelig med til premieren, og det kan du se meget mere om på mandag i næste uge. På fredag og lørdag den 9. og 10. juni går det løs i Stubbekøbing med festivalen Kun for Forrygte. Det er fjerde gang, at festivalen løber af stablen, og det er Danmarks førende hippiefestival. Det er et imponerende program med masser af kunstnere inden for syrerock, folk og bluesrock. Der kan nævnes den lokale Walter, Beefeaters, Syreregn, Allan Olsen, Steppeulvene og Niels Skovsen, som vi her ser billeder fra et tidligere arrangement.
Arrangøren er Frederik Snor, som vi også har haft lejlighed til at tale med tidligere. Og festivalen har stadigvæk åben for salg af billetter. Og jeg elsker jo den her musikstil, som der er på vores festival, hvor vi har folkmusik og syrerok. Der dukker et fyrværkerier på min skejler. Sikker den væsentlige event, der finder sted. Stjerner til, stjerner slukket. Og dermed slutter vi TVM-nyt for i dag, men fortsætter udsendelsen med åbningsdebatten fra Madens Folkemøde. Så åbner vi det fjerde Madens Folkemøde. Hvis I har et øjeblik, så kom herover en gang, og så bliver der lige blæst en gang til, fordi det er simpelthen fantastisk, det der. Godmorgen, jeg hedder Kasper, og jeg er formand for Madens Folkemøde og været med til at starte det. Og hvor er det dejligt at se jer til det fjerde Madens Folkemøde og holde der fest en dag. Det kunne jo ikke være smukkere, det kunne ikke ligge bedre. Hvor er det skønt, og hvor, jeg glæder mig så meget til de næste par dage. Det bliver klogt, og det bliver lækkert. Og når vi nu åbner Madens Folkemøde, så står jeg her sammen med nogle af de mennesker, som har været med til at få det her til at lykkes. Og jeg tror godt lige, at jeg vil bruge et par minutter selv på lige at tale om, hvorfor det er så vigtigt, og hvorfor det er nødvendigt, at vi laver det her. Vi spiser 3 gange om dagen, men det er tit et bevidstløst valg, hvor mange af os tænker egentlig over, hvad der ligger bag det, som vi trækker op af køledisken og sætter på tallerkenen. Hvor mange af os spiser i virkeligheden bare for at, du ved, komme videre i dagen. Men alt det, vi spiser, former vores natur. Alt det, vi spiser, gør os til dem, vi er. Alt det, vi spiser, har mennesker og levende ting bag. Og den samtale om, hvordan vi former alt det omkring os, hver gang vi spiser, den er vi nødt til at have sammen, fordi det er beslutninger, vi træffer sammen. Madens Folkemøde er et demokratisk eksperiment om at skabe en samtale om det, vi spiser, så vi kan træffe nogle bedre beslutninger sammen. Det er derfor, vi har Madens Folkemøde. Og vi har Madens Folkemøde her på Lolland, fordi det er, vi kan jo se ud over det, når vi kører herned. Det er Danmarks spisekammer, det er den fedeste muld. Det er så frodigt og åbent og skønt at se på. Så selvfølgelig så skal det ligge her. Madens Folkemøde er både alt det fantastiske, der sker med mad. Og det er alle de forfærdelige og svære ting, vi står med samtidig. Når vi ser ud over Lolland og Falster her, som jo er sådan et boomende område i Danmark, hvor der kommer nye og spændende fødevarer, så ser det jo frodigt og skønt ud. Men på den anden side ligger Østersøen, som er i dag et dødt hav. Det er det største menneskeskabte døde havområde i verden. Det er jo den anden side af, at vi har noget, som der er frodigt og spændende og livligt. Det er, at det har nogle enorme konsekvenser lige på den anden side og lige nedenunder. Du ved, vi er et land, hvor gastronomien blomstrer. Folk rejser hertil for at spise. Men flere og flere børn bliver overvægtige, fordi, du ved, og det er kostrelateret, og det er fordi færre mennesker laver mad derhjemme. Restauranterne boomer, men flere og flere danskere spiser alene. Hvor mange af jer kender en, der spiser alene hver dag? Er det ikke en frygtelig ensom ting, at skulle spise alene hver dag? Det er jo også et fællesskab, som der jo ikke er åben for alle. Den største kulturrevolution i det her land, i den tid, jeg har været i live, har været, hvad der er sket med vores mad. Og det var noget, som Claus Meyer, som der også er med til at lave det her, og som er hernede fra, og har været med til at starte. Jeg stoppede i supermarkedet på vej herind og så 15 typer af kaffe. Det er jo en vild overflod, som der er ny, men på den anden side, ude i naturen, der er biodiversiteten på vej ned. Der er overfloden på retur, og det er også konsekvenser af det, vi spiser. Det her, det er de samtaler, vi har.
Og som jeg synes er nødvendigt at have, fordi at vi er nødt til at træffe flere bevidste valg, når vi spiser, og om hvordan vi laver ting. Når man ser på Instagram, hvor mange af jer deler, hvad I spiser på Instagram? Hvor mange af jer har venner, familie og unge, der deler alt, hvad de spiser? Men der er ikke rigtig nogen af dem, der tager billeder af, hvordan det ser ud i køkkenet. Det er måske, fordi der er ikke ret mange unge mennesker, der har lyst til at arbejde med mad, fordi det er jo den anden side, det er, at ude i køkkenet, det er ikke et sted, hvor vores unge mennesker har travlt med at komme hen og arbejde i hvert fald. Det kunne også være, at vi skulle gøre noget ved det. Og alle de her samtaler har vi her, mens vi også i øvrigt kan få lov at smage på en fantastisk egn af Danmark, og mennesker, som bidrager med nye oplevelser og udvikling, som jo på mange måder giver mening i sig selv. Det er derfor, vi har madsfolkemøde, det er derfor, jeg er her, og det var derfor, vi lavede det. Og da vi gik i gang med det i sin tid, den første, vi kørte ned og hilste på for at høre om, man vil være med til at lave det her, det er dig, Holger, borgmester på Lolland. Og vil du ikke fortælle mig, hvorfor har du, fordi du har sgu været en stor hjælp for os undervejs. Vil du ikke fortælle os, hvad er det, du brænder for og ser er vigtigt i det, vi laver her? Altså først og fremmest, så er jeg jo glad for, at da du i sin tid henvendte dig til mig for at sige, at mands folkemøde ikke var noget, der kunne være til Lolland Kommunes interesse, at vi er med til at starte op. Og den krog, den beder jeg på lige med det samme, fordi jeg har det ligesom dig, Kasper, at vi har Danmarks bedste muljord, og vi faktisk producerer, altså Lolland er et landbrugsområde, vi bruger faktisk 85% af vores areal til at producere en eller anden form for fødevarer. Meget af det er konventionelt landbrug. Og vi har jo været på Lolland rigtig meget optaget, og er rigtig meget optaget af den grønne omstilling, og det har først og fremmest været på sol og på vind. Men nu er tiden kommet til landbruget, og vi er begyndt fra kommunens side også at række ud til landbruget, for jeg ser faktisk vores fødevareproducenter og vores landbrug på Lolland som det næste naturlige skridt i den her grønne omstilling. Og hvis der er nogle steder i Danmark, hvor man kan lave den her grønne omstilling, som jeg ved, at Folketinget og regeringen er i gang med at prøve at pege ind i, og den udfordring, der bliver til landbruget, så er det netop på Lolland, at vi kan lave den omstilling. Så i år er jeg utroligt glad for, at man har fået den her cirkulære scene op og stå, fordi det bliver et af de her omtalepunkter. Hvordan kan man få alt, hvad der kommer ned i jorden, op af jorden, til at blive cirkuleret? Hvordan kan man sørge for, at det bliver brugt på en ordentlig måde, at det kommer retur i systemet, det som der ikke absolut kommer ind i munden, og at det på andre måder kan skabe værdier. Og så skal vi også i gang med at tale ret meget mere om, at de fødevarer, vi producerer i Danmark, de skal helst først og fremmest også forarbejdes og bruges i Danmark, fordi det bliver der behov for i forhold til CO2-aftryk. Jeg er stadigvæk frustreret over, at økologiske kartofler de kommer fra Egypten og Portugal, når vi sådan set godt kan producere dem i Danmark. Så vi skal have lavet den her store omstilling, og den cirkulære scene, det er en af de ting, jeg vil have fokus på og følge nøje. Og så vil jeg sige tusind tak til alle de gode mennesker, som står bag det frivillige arbejde omkring at få det her op at stå. Og så vil jeg også bare sige, at mads folkemøde, det skal jo holdes på Lolland. Det er der, solen skinner mest. Det er der, vi har det bedste ved os. Så det er der, hvis ikke den største årsag til, hvorfor man skulle komme til, at mands folkemøde skulle være, så skulle det da være på grund af vejret i hvert fald. For det er da perfekt. Der er ingen undskyldning til ikke at komme. Hvis I sørger for at få jeres familie og jeres venner med. Der er både åbne arrangementer i dag og i morgen, så ellers bare se at komme i gang. Tusind tak for ordet, Kasper. Tak skal du have, Holger. René, både du og Guldborgsund har også været der fra start af og lagt skulderen til at flytte det her. Nu kender jeg dig også som en mand med stor interesse for gastronomi. Vil du ikke fortælle, hvorfor har I også været med til at bringe den her begivenhed op og stå hernede? Ja, det har vi jo, fordi at når man kigger på sådan et folkemøde, der handler om mad, så er det jo utroligt vigtigt, fordi det er jo det fællesskab, vi alle sammen har. Vi taler meget om fællesskaber. Hvad er det for nogle fællesskaber, vi har? Skal vi skabe nogle nye? Men det er et fællesskab, vi i hvert fald har. Det er, at vi alle sammen skal spise. Det ser du også i din indledning. Og så må man også sige, når man kigger på vores område hernede, eller man kigger på hele Danmark, så er det også bare sådan, at vi er et fødevareproducerende land. Og det skal vi nok til at gøre på en lidt anden måde, end vi har gjort tidligere. Vi har været utrolig dygtige i Danmark til at producere rigtig meget og meget ensartet. Og der tror vi, at vi skal til at producere meget, men mere forskellige arter. Og det er også der, hvor at, man skal kigge på, hvordan påvirker det naturen, hvordan påvirker det miljøet, hvordan kan vi skabe noget mere værdi i forhold til det, som vi laver. Hvorfor Guldborgsund Kommune også har været meget interesseret i det her, det er jo, hvis man kigger herover, så har vi også vores uddannelsesinstitutioner med, fordi, at når vi taler fødevarer, så er der ingen tvivl om, at det er jo et erhverv.
Det er et erhverv at lave fødevarer. Det er også et erhverv at servere fødevarer. Det er også et erhverv at tilberede fødevarer. Og derfor er der ingen tvivl om, at hvis det her det skal lykkes, hvis Danmark skal fortsætte den rejse, vi kommer ud på, særligt omkring gastronomi, så skal vi virkelig flytte os, også på uddannelsessiden. Når vi kigger på sådan noget som tjenere eksempelvis, har tjenere så meget med gastronomi og fødevarer at gøre? Ja, det har næsten alt med det at gøre. Men der er næsten ingen, der vælger den uddannelse. Det skal vi gøre meget mere spændende. Vi skal fortælle de gode historier. Når man kommer ned med tallerkenen, så er det, man skal kunne fortælle historien, hvad der ligger på den. Hvordan har det her påvirket biodiversiteten? Hvordan har det her påvirket klimaet? Og der skal vi selvfølgelig være verdensførende i forhold til at kunne fortælle den historie. Og vi er faktisk også rigtig godt på vej. Og det er rigtigt, som der bliver sagt. Vi oplever faktisk, at der indimellem kommer folk flyvende til Danmark. Og deres eneste formål, det er, at de skal ud og spise mad. Og det er faktisk ret interessant, at vi har fået en turisme, der hedder madturisme. Og hvorfor i alverden skulle Lolland Falster, som har noget af Danmarks bedste landbrugsjord, ikke også blive kendt for, at man tager til Lolland Falster for at få sol og sommer, gode oplevelser, men man tager også til Lolland Falster, fordi man skal have noget rigtig, rigtig godt at spise. Så derfor vil vi gerne bakke op om det her arrangement. Vi synes, det er helt fantastisk, og vi glæder os til, at det er fjerde gang. Og hvis man kigger på det, 4 år, hvor der også har været corona, det er fantastisk. Så stor, stor ros til dem, som står bag ved det her. Både de frivillige og professionelle, som er med til at få det her op at stå. Det er utroligt flot, og jeg håber, vi får nogle fantastiske dage. Tak skal du have, Anne. En af de mennesker, der så er med til at lave de spiseoplevelser, som også gør Lolland Falster en rejse værd, det er dig, Kim. Du er også formand for Erhvervslivets Sammenslutning hernede, BLF, som også fra start af har været med til at sige, det vil vi gerne. Og du er også formand for turismeorganisationen hernede. Vil du ikke fortælle mig, hvordan indgår madens folkemøde i... Først og fremmest vil jeg bare gerne sige, at som borger, at jeg synes, det er fantastisk at høre to politikere i talesætte udfordringerne så positivt, og de forandringer, der er i relation til biodiversitetskrisen og klimakrisen og CO2-aftryk. Jeg er også restauratør, udover det, du nævnte, Kasper. Og jeg vil våge påstå som restauratør, og så starter alle udvikling på en tallerken eller over en kop kaffe. Der er ikke noget møde, der er ikke noget samtale omkring udvikling, som ikke har en kop kaffe, eller ender med et til mad. Og derfor betyder maden alt for, hvordan man udvikler samfund. Det betyder også enormt meget, at man har en... En holdning til, hvordan vi producerer mad. Du nævnte jo selv, Holger, vi har været enormt gode til at producere volumen i Danmark, og det er det, der har skabt vores velfærdssamfund langt der vejen efter 2. verdenskrig. Og du nævnte jo selv diversiteten, René, i forhold til, at vi måske skulle til at få en større udbytte af vores hektar frem volumen. Og det er jo igen, skulle vi ikke have en kartoffel fra Lolland, i stedet for at få en fra Marokko, eller en fra Portugal eller Sydspanien. Man skal også forstå, at mad er jo også big business og the small business. Turisme og madervæv er faktisk et af de største eksporterhverv i Danmark. Det er fordi, det kræver stadigvæk kokke i køkken og producere mad. Det kræver stadigvæk tjener på et gulv. Det vil sige, at vi skaber arbejdspladserne her og nu. Og madens folkemøde er jo der, hvor vi kan se, hvordan maden bliver lavet af unge og erfarne kokke og elever. Og hvis ikke vi har de unge og de mennesker til at arbejde i vores branche, så har vi ikke noget erhverv. Så det der med at få gjort mad og produktion af mad og gastronomi, og både på mark og i stald og i køkkenerne og på gulvet, til et attraktivt erhverv, noget vi kan være stolte af i Danmark, det er noget vi skal diskutere her de kommende dage. Så velkommen til Madens Folkemøde, og det kan kun blive 2 gode dage på grund af vejret og den fede mule vi har hernede. Så tak for det. Og så er vi ved at komme til afslutningen, og vi genindfører en tradition, som det startede med, nemlig at vi sabler, nu skal du tage din flaske, Kim. Skal jeg tage den? At vi sabler en flaske af de lokale bobler, drikker et glas, dem der står tættest på får et glas med. Og så har jeg mine egne taksigelser, som Pelle, der går rundt med et glas her, der er direktør i Food Organization for Danmark, som har været med til at afholde det her, og Stine Løg, som jeg ikke kan se, men som nok er et sted, som er direktør for Madens Folkemøde. I er fantastiske. I har leveret os et kæmpe arbejde for at få det her op at stå år efter år, og det havde ikke været muligt uden dem. Og så er der overalt, hvor I ser fra parkeringspladsen herinde, frivillige, som bruger en dag, 2 dage på at få det her til at ske. Det fællesskab er jeg enormt glad for at være en del af, og uden dem
havde vi ikke kunne lave en oplevelse, som der forhåbentlig kommer til at samle 10.000 mennesker omkring 300 forskellige aktiviteter med mad og fødevarer på 2 dage. Jeg håber, I nyder det. Jeg håber, I sætter pris på de mennesker, der bruger deres tid og en interesse på det. Og så skal vi videre. Værsgo, Holger, du får lov til at starte, for du har erfaring med det. Ja, jeg smadrede jo flasken sidste gang, vi forsøgte det her, og fik champagne hele vejen, og det her, det er jo rød sparkling ude for Frederiksdal, så jeg kommer ikke til at se godt ud, hvis jeg får hældt det her ned over mig, men jeg må prøve efter bedste evne. Du ved, hvordan det er. Op langs, fum, og så fremad. Ah, sådan. Hold op. Så dit tror jeg ikke. Ja, det er også første gang. Det er også første gang for mig. Ja, ja. Det tror jeg ikke på, Rikke. Det så da meget godt ud. Det kan vi godt sige. Ui. Sådan. Det kan vi godt finde ud af. Det ser ud som om, du aldrig har lavet af det. Vi kan lukke det. Tak. Tak. Kan I have et rigtig godt med os folkemøde? Godt. Godt folkemøde. Godt folkemøde. Godt. Godt. Kammerater. Det er jo socialdemokrater. Alle sammen. Det er kun nuance, du repræsenterer, René. Det er jo lige nuance. Det er jo det smukke ved det danske samfund. Ja. Og det smukke ved demokratiet. I vores næste udsendelse på onsdag kl. 22 kommer I med rundt på Madens Folkemøde. Vi skal tale med en masse af udstillerne og gæsterne og blive meget klogere på, hvad Madens Folkemøde er. Ja, velkommen tilbage. Nu skal jeg forskrække. Jeg skal nok gå igen. Håber, I har forvildet ører lidt, for nu skal vi have dem luftet lidt på ny. Inden vi går i gang med at fortsætte med aftens program, så har jeg en opfordring til alle. Det er jo en gratis koncert, det her i aften. Og jeg håber, I har følt jer godt underholdt indtil videre. Og så synes jeg, I skal betænke dem, som der har en stor lille ting her fornede jeres program, hvor man kan støtte de danske veteraner med indbetalt på MobilePay. Og det vil vi bare stærkt gerne opfordre til. Alle beløb modtages med lige store tak, med de største, selvfølgelig med allerstørste tak. Det er jo ligesom derhjemme med husholdningspenge, det vil I også godt. Ja. Så det vil vi jo meget glade for, at vi vil støtte op omkring disse mennesker, som jo har været omkring i verden og kommer hjem med følgesygdom, og så har behov for og blive hjulpet videre i deres liv. Det kan vi alle sammen godt hjælpe til med. Nu skal vi, nu bliver der så også nærmest lidt, jeg vil ikke sige militærmusik over det, men vi skal have Benny Goodman, Memories, og der er mange mænd, der knytter til Benny Goodman. Han blev født i Chicago for mere end 100 år siden, og jeg tror ikke, han lever længere, nej. Ja, han var født nogle af det her. Mæltet består af numrene Memories of You, Don't Be That Way, Stumbling at the Savoy, så er der Flying Home, så er der Buckle Call Rack, og til sidst Sing, Sing, Sing. Og det er musikalsk hyldest til den store jazz-klientelist og big band leder. Og lyt nu til det dejlige medley af vores band her i aften. Værsgo. Thank you.
Dejlig Benny Goodman med det, vi her fik. Og nu skal vi jo så igen have lidt mere selskab her på scenen. Vi siger jo tit, at der står altid en kvinde bag hver mand, men altså, jeg ved ikke, her i aften kunne det lige så godt være, at det var en mand, der stod bag aftens kvinde her. Det er sådan, ham over det hvide fly. Martin, du må godt rejse op. Ja. Ja, hold. Han er en pianist og musisk iværksætter, som udgiver plader og spiller koncerter med forskellige kunstnere, også med egne sange og egne projekter. Og han blev brugt til musisk tovholder og sparringspartner til mange solister og i flere projekter. Og navnet vi kender, som han har spillet sammen med, ud over Pianist selvfølgelig, det er nødt til at sige, det er Tamar Rosanes, Brian Rice, Maria Montel og ikke mindst Chris, men Doki. Så han rammer de fleste af de rigtige tangenter, det kan vi godt være sikre på. Og nu skal vi gøre plads til panelet. Her i pausen hørte jeg lige i min hørebollesnegle her, at grunden til, at hun egentlig står på Kenneths venstre side, har intet med hans syn at gøre. Han derimod stok døde på venstre øre. Værsgo, Pernille. Through St. Louis and Joplin, Missouri, and Oklahoma City looks mighty pretty.
med sin krop. Men nej, nej, kæmper med din krop. Brug hele din krop til at vise, hvordan vi alle sammen skal gøre. Er du god til det? Eller en pragtfuld saxofon solo der, hva'? Min nemmer er. Sådan en skyld.
som kun kommer ind og sidder ved klaveret, når jeg er her. Det er sgu da noget, hva'? Ja. Nå, som de kvikke har opdaget, så er den her lidt mere swing-jazz-agtige afdeling. Der lavede vi lige nu et Natalie Cole-potpourri, som vi også i musikerkredse kalder for Nat-potten. Forkortelse selvfølgelig. Natalie Cole har gjort de her numre populære. De fleste af de numre, som Natalie Cole, hun sådan virkelig slog sit navn fast med, var jo begået af hendes far, Nat King Cole. Et af de numre her, det første nummer faktisk, i det her lille potpourri, som er et potpourri, jeg har sunget efterhånden nogle gange, det er jo en blues, sådan en, bare en blues rundgang. Og jeg vil lige fortælle, at der var en gang i Tirsdagøen, fordi der har jeg jo været i mange år, og en gang for mange år siden, jeg tror kun, jeg havde været derude et par gange, der skulle jeg blandt andet synge et bluesnummer. Og som til en af de sidste prøver, inden man sådan begynder rigtigt med publikum på, og det rigtige tøj og alt sådan noget der, så skulle vi øve det bluesnummer. Og fordi der var meget sådan koreografi på, meget dans, så havde jeg taget de rigtige høje hæle på også. Og så kom jeg gående på vej mod scenen, jeg skal lige sige, Ulf Pilgaard, han var jo med i alle de 7 cirkusrevyer, som jeg var med til at lave i første omgang der, tilbage fra slutningen af 90'erne og frem til 2003. Og Ulf, han altid synes, jeg var sådan en lille skide, sagde han altid. Det er fordi, når man tager det høje hår fra og de høje hæle fra, så er der faktisk kun 1,5 meter og 8 tilbage indimellem. Så når jeg sådan hopper rundt i et par træningsgymnastikskoer med flat hår til hverdag, så er jeg ikke særlig høj. I hvert fald ikke i sådan en som Ulfs optik. Nå, men jeg skal til dem her prøve i meget høje hæle, og har en varm kop kaffe i den ene hånd, og en skide dyre mobiltelefon i den anden, fordi altså, vi tror, vi er tilbage i 1999 eller sådan noget. Så det var jo dyrt, og man ville jo passe på den. Så falder jeg simpelthen over nogle kabler, som ligger på gulvet, for der er jo ikke ryddet ordentligt op endnu, for der er slet ikke gjort klar endnu til publikum. Og jeg falder på den der måde, hvor man simpelthen får slået luften fuldstændig ud af maven, fordi jeg tager ikke fra, fordi jeg har dyr mobiltelefon, og jeg har varm kaffe i den anden hånd, så jeg falder på den der måde, og alle kommer farerne til, også dirigenten. Jo, den dirigent, han bekymrede sig nemlig om mig. Alle kom farerne til og sagde, Ulla, nej, for guds skyld, slog du dig? Åh, pjat, siger Ulf så, hun falder jo ikke så langt. On that note, så vil vi gerne have lov til at lave et andet meget populært swingnummer, gjort populært af også virkelig et mandfolk, der vidste, hvad han ville. Frank Sinatra, og også senere, eller før var det måske købet, af Liza Minnelli. Så vi starter sådan lidt i det dybe mandeunivers her, og så arbejder vi os lidt mere op mod nogle høje dametoner. Vær så god! New York.
Er vi sluttet alle sammen samtidig? Hvad mener I? Jamen, det er sådan noget, der tager rigtig mange år at lære. Der står nogen oppe bagved der, som ikke hører til de helt nye mere. De har ikke rigtig lært det hele tiden endnu, men de øver sig stadigvæk. Ej, det er gas. Det er gas. Nu vil jeg slutte den her lille afdeling for mit vedkommende af med... altså, jeg kommer tilbage igen. Med noget helt andet. Det skal vi afsløre senere. Den her lille afdeling, det er så sjovt nok et nummer, som blev gjort meget kendt af Liza Minnellis mor, Judy Garland. Og Judy Garland, hun var en af dem, som jeg som lille pige sad og gloede på fjernsynet, når der sådan søndag eftermiddag kl. 16 blev sendt en eller anden sort-hvid film, enten Easter Parade med Judy Garland, eller noget med Ginger Rogers og Fred Astaire, og jeg sad der og kiggede på det, og så sagde jeg til min mor, mor, jeg tror, jeg er født 40 år for sent. Ja, sagde hun, det er du sgu nok også. Fordi jeg var sådan en pige, der ikke sang børnesange. Jeg gik rundt og sang Osvald Helmuth, så jeg kender min står på mine 20 tønder land. Og så sang jeg Margrethe Vibys, jeg har elsket dig, så længe jeg kan vindes, og sådan nogle ting der. Så det er nok rigtigt nok, at jeg skulle ende med at blive sådan en sangeridame på en eller anden måde. Nå, jeg kunne blive ved med at ævle om min barndom. Det er ikke sikkert, den interesserer alle. Over the rainbow! Happy little bluebirds fly beyond the rainbow.
så er udsendelsen slut. Vi er tilbage på onsdag, hvor vi har meget mere fra Madens Folkemøde og fra grundlovsmøderne på Marielyst og i Nykøbing. Gensyn onsdag kl. 22.